to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en lokal, ja, hvad kan man sige, komponist, producer, musiker. Han bor i Malling, og hans navn det er Erik Sletting. Velkommen til. Tak skal du have, og tak fordi jeg måtte komme. Ja, selvfølgelig. Det er da en fornøjelse fra min side af, at du vil kigge forbi, Erik. Og hvad er grunden til, at du godt kan lide at bo i Malling? For der har du boet mange år. Jamen, i Malling, vi har boet inde i Højbjerg, vi har boet på Trøjborg. I storbyen, kan man sige, og da vi flyttede til Malling, det var ligesom det hele faldt til ro. Det er en lille rolig by, ikke ret langt fra Aarhus Midtby, og det er det, jeg godt kan lide. Så det er et fantastisk sted at bo, synes jeg, og vi har kun 2 kilometer ned til vandet og skov, og så i hvert fald hovedsageligt den ro, der er derude, og så tæt på Aarhus by. Så fik vi det på plads. Det kan være, at det lige frem betyder, at der kommer flere folk til byen. Ja, det gør der lige nu. Men Erik, det er jo ikke det, vi skal snakke om. For Nej. Vi skal snakke om din karriere i dag. Og alle de her ting, som du egentlig har produceret igennem årene. Altså. Ja. For du er selv musiker, og har taget ud og optrådt igennem mange, mange år. Ja. Men du er også producer, og du er også komponist og skriver sange. Og hvad er det, den her musik, den giver dig, siden du har lyst til at beskæftige dig med det hver eneste dag? Altså, det er jo noget med, at det har været en hobby for mig at komponere, siden jeg var lille dreng, kan man sige. 10 år med båndoptager. Altså, jeg kan huske også ved min konfirmation, jeg fik en større båndoptager og sådan noget. Så det er sådan en hobby, ligesom andre har en eller anden hobby. Og det er det, der har gjort det ved mig, at indspille noget og høre det igen og sådan nogle ting. Ja, det har været. Og så er det jo klart, at det har været min afdøde fætter, Tommy Sebak. Jeg var jo 9 år, og han var ude at spille allerede som 13-årig. Da havde han sit første orkester. Men hjemme på værelset der, var jeg jo vildt imponeret over, at han så ung som han var, havde Revoks båndoptager, og jeg ved ikke hvad, så han kunne lave sine indspilninger der. Jeg var fuldstændig betaget af det. Og det skal vi selvfølgelig snakke lidt mere om, men hvad er det, musikken giver dig sådan i det daglige? Hvad er det, der gør, at du har lyst til stadigvæk den dag i dag at indspille musik og beskæftige med musik? Jamen, det er svært. Altså, det er jo det er glæden ved at sidde og skabe en indspilning. Det er ligesom, hvis man maler et maleri, at man sidder og putter noget på eller et eller andet, så sidder man og bygger sådan et nummer op med noget guitar og noget bass og noget sang, og så prøver at male det her billede af lyd. Det er simpelthen en tilfredsstillelse uden lige, og det er mærkeligt nok, det ikke, at man ikke taber interessen på et tidspunkt. Sådan. Efter jeg holdt med at spille musik ude, det gjorde jeg på grund af coronaen her, der holdt jeg faktisk. Så jeg har ikke været ude at spille siden 2020 i oktober. Men altså i de 2,5 år her har jeg siddet og produceret musik hver eneste dag. Jeg stod op kl. 7 om morgenen og satte mig ind i studiet. Jeg følte næsten ikke, at jeg havde tid nok til at bare sidde der og male, kan man næsten sige. Det er det, der holder mig op. Altså, det er fantastisk. Så. Og det her med at producere musik, det kan man sige, det har været dejligt i forbindelse med coronaen, at du har haft den mulighed også, at du har haft dit eget studie, fordi netop det her med alt lukket ned, alt stoppet, og mange musikere mistede deres levebrød i denne her periode. Fik det dig til ligesom også at tænke, okay, det er måske mere fokus på at producere og komponere, jeg skal have i fremtiden, på grund af den her nedlukning, eller vil du tilbage til også at tage ud og optræde igen? Jamen, det var simpelthen coronaen, der lukkede op for, altså den der drøm, som mange mennesker har, kunne man få lov at beskæftige sig med det, man har som hobby, ikke? Altså, og så, og så ikke være stresset. Altså, du når det. Det, du når i morgen, det når du i overmorgen og så videre. Altså, slip tøjlerne fuldstændig, og så få lov til at arbejde med sin hobby. Det var fantastisk, og det kunne lade sig gøre, ikke? Og det var coronaen, der gjorde, at ja, nu er jeg kommet væk med jobben, de bliver aflyst alle sammen, og så var det jo nu, hvis det skulle være. Og du producerer ikke kun for dig selv, men du producerer for rigtig mange forskellige kunstnere. Hvem er det, du arbejder med, og hvad er det, der gør, at folk kan komme forbi dit studie her? Kalder han hver bukser ind?
Alle enhver kan booke sig ind, ja. Og det er jo så... altså, jeg gør det jo af glæde, kan man sige. Altså, så derfor er det jo for, i mit studie ikke, det er ikke sådan en stor profitforretning. Det er simpelthen, altså, jeg glæder mig over, der kommer nogen. Og nu i øjeblikket, der er jeg lige i gang med et projekt med 14 forskellige danske sange, højskolesange, med 14 forskellige sangere. Og det arbejder jeg jo helt vildt med, og jeg synes, det er så spændende at tage alle de gamle, gode, nyere danske højskolesange, og så lave min version af den. Og det er og så 14 forskellige sanger, og der udgiver jeg en CD her i sidste sommeren her med det. Og det har været fantastisk at møde så mange mennesker. Og de sanger, der medvirker på, er det ukendte sanger, eller er det kendte sanger? Altså, Peter Kent, som er med, og, jamen, og mange af dem er egentlig ukendte sanger, og en hedder Eline Lund, hun har været med i en del af de her X-Factor og alle de her forskellige udsendelser. Hun synger fantastisk, og en sangerinde, som jeg har mødt, jeg har kendt i mange, mange år, helt tilbage i tiden, som hedder Connie Stitz. Altså, de synger fantastisk alle sammen. Og så har jeg sådan ringet og spurgt om, og jeg var sådan lidt tilbageholdende, fordi i starten jeg tænkte, jeg spørger lige dem, jeg kender sådan lige helt tæt på. Fordi det er jo også de sin sager at køre ude fra langt væk, og uden at få en krone for det, og så køre helt ud til mig for at indsynge nummer, fordi jeg spørger. Men det viser sig, at de er helt vilde med projektet, og så det glæder mig enormt meget. Det er helt fantastisk. Ja, fordi det er jo en af problemerne i dag. Det er jo, at streaming giver ikke rigtig nogen penge. Det giver ikke noget, nej. Nej. Så det er svært at finde indtægterne på dig, og jeg går dermed også til at kunne betale udgifter til honorar og det ene eller andet, når man skal lave noget. Ja. Men har indstillingen ændret sig igennem de senere år, efter det her med streaming kom til, i forhold til i gamle dage, hvor man jo solgte CD'er, når man var ude at spille? Det gør man stadig i et eller andet omfang, men det var større i gamle dage, ikke? Jo, altså jeg føler... Altså, vi er nødt til at se et eller andet, hvor kan man se en eller anden form for, hvordan man har et lille, hvordan har man et lille hit. Og det kan vi jo kun vurdere. Vi kan ikke vurdere det på salgstallet mere, men vi kan gå ind og se, hvor mange der lytter til det her sang. Der er for mange, der ser, der hører den på YouTube, hvor mange, der hører den på YouSee og Spotify osv. På Spotify kan du følge, hvor mange afspillinger der har, og på YouTube kan du se, hvor mange der ser. Så derfor... Der havde jeg et nummer med en, der hed Erling Storm. Han kom også med på den her danske sangeplade her. Men der lavede jeg et nummer til ham i sin tid. Og den har været op på 17.800 afspillinger. Og så betragter man, det betragter jeg som et lille hit, fordi den er oppe i det antal der. Så må man jo vurdere sine ting. Og Peter Kent og mig, vi lavede et nummer. Altså, han har oversat et nummer, der hedder De Spanske Engle, et gammelt engelsk nummer, eller amerikansk. Og det viser sig lige nu, at den er lige toppet. Den er under 10.000 inden så længe. Og det, så må man vurdere, det vi har lavet, det er der nogen, der gider at lytte til. Og så kan det er den eneste måde, vi kan se det. Vi kan ikke se på salgstal, for det køber det ikke. Og vi skal snakke mere omkring de her ting også, for nu nævnte du jo lige Peter Kent, og jeg synes jo, det kunne være interessant lige at tage fat i ham og høre, hvad han egentlig synes om samarbejdet med dig, og hvordan I mødte hinanden. Ja, Peter, kan du ikke fortælle lidt omkring, hvordan er dit samarbejde med Peter startede? Jamen, det startede for ret så mange år siden, at Erik han havde skrevet en melodi. Og så var det meningen, at en af mine bekendte på det tidspunkt inden for musikken altså skulle have indsunget den med min tekst. Og så blev det til på et tidspunkt, at vi skulle besøge Erik i Malling, i hans gamle studie. Og i det der studie der, ikke, der blev jeg meget imponeret over i øvrigt, at der var en masse. Det var en hel mikrofonpark. Og det blev jeg så benovet over, at jeg sagde til ham, at jamen, jeg kunne da godt tænke mig lige at prøve det der. Og så viste det sig jo, at ham der skulle indsynge det nummer, som vi havde skrevet sammen, at hans stemme var dårlig på det tidspunkt. Og så blev det jo til, altså, at jeg stod der i mikrofonparken i Malling der og indsang det her nummer. Og det gik så godt simpelthen, at det endte med at blive mig, der fik det ud. Og så har I arbejdet sammen siden? Ja. Hvordan er det at arbejde sammen med ham?
Det er fantastisk, fordi vi har, vores kemi passer utrolig godt sammen. Vi kan grine sammen, ikke? Og vi kan snakke om dybt alvorlige ting, ikke? Og det er inden for vores væg, ikke? Men vi har et godt fortrolighedsforhold til hinanden, ikke? Og så Erik, han er jo en eminent musiker. Han er en god producer, og han er en god ven. Det var alle de gode ting, og de er jo lette nok at sige, men hvad er mest irriterende, der irriterede ved ham? Altså, hvad kan irritere dig mest ved ham? Og det bliver selvfølgelig mellem dig og mig, altså. Ja, altså, jeg ved faktisk ikke, om jeg kan finde nogle irriterende ting, altså, fordi han er faktisk et sundt menneske. Det er han, altså. Så han er en mand fuld af gode sider? Jamen, det er han, det er han. Og ja, på den måde, altså, ved at kende Erik, ikke, jamen, der er jo kommet meget ud i, ja, til familien, ikke? Hvor altså, at drengene har været hjemme, ikke? Altså, Eriks drenge, ikke? Og hans kone Lene, og så videre, ikke? Og jeg har jo set drengene vokse op, og det er, jamen, altså, vi er kommet til at kende hinanden ret godt, ikke? Og jeg husker en bestemt ting, det var, at en af Eriks sønner, Oliver, han har vel været 12 år på det tidspunkt, og vi var ved at indspille ude i Eriks hus der, daværende hus. Og så sønnen der, ikke, han ser lige så stille et stykke derfra og over vejr og hører det. Så siger han, kigger han på mig, så siger han, du synger vel nok godt. Og det var den største kompliment, altså, jeg kunne få. Altså sagt af en 12-årig dreng, ikke, og han. Ja, men det var fantastisk, det synes jeg altså. Det er sådan noget, det glemmer jeg aldrig. Ja, det var så, hvad Peter havde at sige om dig. Ja, men det var jo pænt. Det var pænt sagt. Ja. Er det, fordi han er en høflig mand? Eller? Han er meget høflig. Okay. og lad os lige vende tilbage til det her med at producere musik og lave de her ting. Nu fortalte du om det her projekt, du er i gang med i øjeblikket, og vi kan tage Peter Kent også her. Ja. Hvordan sørger man for egentlig at få fat i de her lyttere? Altså, det er jo fint, når den kommer på Spotify og YouTube og så fremdeles. Gør du noget PR-arbejde for ligesom at gøre folk opmærksomme på, at nu der er altså indspillet det her nye nummer eller nye album? Ja, det gør jeg jo. Altså, jeg gør det på Facebook og jeg har ikke været så heldig med. Altså, jeg har lige lavet et nummer med hende i Line Lund, en duet, hvor vi synger, det hedder Vinden viser vej, som jeg har udsendt nu her. Og den er sådan lidt på vej opad. Men ellers sådan de store, altså de har ikke været så store som det, som den der, jeg lavede til Erling Storm og de der ting der, og Peter Kent. Altså, de har mange lyttere. Men det er jo den, jeg gør det på Facebook, jeg gør det på alle de medier, der er, og siger, ja, nu er jeg kommet med en ny sang. Og folk reagerer på det og skriver sådan og sådan og sådan, både negativt og positivt, men rigtig mange positive for jer. Og det er jo den måde, jeg vurderer det på og offentliggør, at jeg har nye ting på vej. Og så har jeg lagt mærke til min research, at du også har medvirket i DK4 sammen med for eksempel Peter Kent, ja, ja. Og andre kommende vej igennem. Det er måske stedet, hvor man i dag kan blive set og hørt. Det er der mange, der gør i hvert fald. Men de har jo så ændret retningslinjerne på, hvordan man skal igennem nogle flere udsendelser for at komme med på Dansktoppen. Så det er sådan, det er en helt anden måde, de kører det på i dag. Det er lidt sværere at komme igennem. Jeg var inde og kigge lidt på din hjemmeside, for ligesom at lure lidt. Ja. Og der kan man jo se, at man kan jo lave en sang til dig. Man kan selv skrive den, og så kan man ringe ind, og så bliver den lyttet af, og så kan man komme i studiet og indspille. Er det et krav, at du på en eller anden måde skal være komponist på den, eller er det sådan, så alle andre bare kan tage fat i det, og så bare selvfølgelig betale det, den nu koster at få din spil? Ja, det behøver ikke at være min, ja, at jeg er komponist. Nej, altså fordi jeg hygger jo med det, og så laver jeg et. De ringer ind og siger, sådan og sådan og sådan, kan du lave en sang for mig? Og så synger de den, eller de kommer ud til mig, eller overleverer den, så laver jeg et arrangement på den, og det hygger jeg mig med, og det er jo det er rent dejligt. Det er ikke det store, man får ud af det, men en tid har jeg nok af, kan man sige, når man altså. Jeg arbejder med det fuldtids hver eneste dag, sådan, og hygger mig med det i den tid, man nu har. Så det,
Men det kan folk. Kom med deres ting. Og når de så har afleveret en sang til dig, jeg går ud fra, at de sender en demo, enten hvor de spiller på gitaren og synger sangen, eller nynner den, så er det op til dig at få den sat i hak, så at sige, altså at få den indspillet, og skal der lidt bass her, og hvordan skal den være? Ja, hvad for en type ting. Musik skal den være, og sådan noget. Det er op til mig. Ja. Spiller du selv alle instrumenterne så, eller er det sådan, du må høre folk ind udefra? Ja, så kan jeg høre folk ind udefra, og jeg spiller meget selv jo i dag, og så kombinerer jeg det med samplinger, og jeg selv laver noget bass, og akustisk guitar, og jeg er jo klavermand, så det spiller jeg så ind, og trommeren henter jeg så i samplinger og udefra. Men jeg har nok at vælge, man har jo nok at vælge imellem, og da vi lavede Peter og Kent sidste CD, var det under corona, der ringede han bare, og så han sang den bare teksten. Så sagde han, nu optager jeg lige, når du synger, og så sang han bare uden noget, og så var det mig at finde ud af, at nu skal jeg have nogle akkorder lagt på, og så lavede jeg på den. Og sådan kan det foregå jo, og det er jo fantastisk. Det lyder ret enkelt. Det er det også. Ja. Hvad når du selv komponerer et nummer? Skriver du også tekster, eller er det mest, at du komponerer det? Nej, jeg har været ikke så god til at lave tekster, men jeg synes, det er blevet bedre. Jeg har aldrig lavet nogen nu, og det her gik jeg lige pludselig op i. Og det er jo Peter Kent har også lært mig meget omkring det med ord og sådan noget, og jeg har sådan researchet, hvordan en tekst skal prøve, og at den skal kunne fortælle noget, og sådan. Så jeg begyndte at blive interesseret i at prøve at lave. Jeg har lige lavet den med Eline Lund, den duet, vi har lavet, Vinden viser vej, der har jeg selv lavet teksten, og jeg har sådan en anden duet, jeg lige har lavet også. Så ja, det er skønt. Og nu får jeg sådan set lyst til at komme lidt tilbage i tiden. Ja. Og lad os da lige tage en tur tilbage til barndommen. Du har været lidt inde på det her med Tommy Seebach. Ja. Men du voksede op, var det her i Aarhus? Det var i Aarhus, ja. Ja. Og den her musik, hvordan opstod den interesse for dig? Hvor gammel var du da? Jamen, der har jeg jo været... jeg har vel været 7-8 år, tror jeg. Min morfar havde nogle, vi boede ude i Højbjerg Holme, og vi boede på en vej, Guldbjergvej hen, og vi havde hus på den ene side, og så deres venner, min morfars venner på den anden side, og han spillede lidt guitar. Han var lidt ældre, han var noget ældre end mig, han var lidt ældre end Tommy også, Thomas. Og så begyndte jeg sådan at, jeg synes det var vældig godt med den guitar der, og så de gange jeg var over ved Tommy, og så var herover, så var der gang i musikken, altså og snakken, og så det var bare, det var der jeg fik mit store kick der med det musik der. Men din fætter Tommy Seebach, ja. Altså var det ham der ligesom introducerede dig dybere ind i musikken end det du selv lige havde lært? Ja, det synes jeg. Han gjorde sgu meget for mig, fordi han altså på et meget tidligt tidspunkt, som sådan en 12-årig knægt, tog han mig med rundt på studierne i København, og hvor jeg så det fra den tid, tror jeg, og lidt senere også, der må han så have været 18 år, hvad jeg valgte der, så har jeg været 14. Jeg kan huske, da han lige fået kørekort, han kørte som vild, simpelthen rundt. Jeg var helt bange for at køre med. Så kørte vi rundt i København ind til studiet. Det der, så gik vi ind, så var der nogen, de kendte, der sad og spillede ind derinde. Jeg tænkte, nej, og så hen til det næste. Og, jamen, han gjorde meget for mig og sagde, og hvad jeg skulle gøre og prøve. Og han havde altid idéer med et eller andet. Og det sjove, det var jo også, da lige inden han døde, der havde han jo fået en idé, at vi skulle lave en CD sammen, der hed Jyden og Københavneren, eller sådan noget. Han havde en masse ting. Han havde mange idéer, Tommy Seebach. Fuldstændig. Her der mindede hver dag, ikke? Ja. Og det havde han jo også, dengang han sprudlede jo, da han var knægt. Ja. Og det er jo klart, at jeg blev betalt af det der. Det er jo, jeg var jo helt solgt til det, ikke? Og da han så ude kommer med
eller hans første hit med So Henvend i Spotless, der var jeg jo fuldstændig færdig. Mr. Joyful, jeg troede jo, den kom jo ind på top 10 med Jørgen Myhl som eftermiddagen, og jeg sad og skrev ned, hvad for nogen, der var nummer 7 og sådan noget. Så kom den der, så tror jeg, at det er Hermits, Hermits, skrev jeg så også. Så han lød fuldstændig ligesom Hermits, Hermits dengang. Så var det sgu Tommy, der kom ind på førsteplads med den der, og fuldstændig færdig. Så var man jo, jamen så var det jo hele vejen igennem på den måde. Ja. Ja. Så når vi snakker om Tommy, altså hvordan var han som person, som knægt, og så senere hen i livet, hvis du sådan skulle beskrive ham som menneske, hvordan var han? Jamen, altså, man kan sige, uden jeg skal sige noget om negativt, men altså, hans far Knud havde også det der med altså når man, til fester, når vi, dengang var der øl og snaps, men når vi var derovre, Knud, hans far og min morfar og min moster og hvad fanden, så var det øl og snaps, og så fik den jo ikke for lidt, og så sagde Knud der, ikke? Og der forandrede Knud sig, når han fik for mange snaps, ikke? Så blev de anderledes, og det havde Tommy også en evne til, at, eller ikke evne, han havde en, altså det var lidt skidt nogle gange, når han fik for meget, så var han en anden person end den venlige, rare, søde Tommy. Altså, det var sådan, han var i dagligdagen. Ja, og det elskede jeg jo. Han var kunne jo forære sit. Han forærede mig engang en stor mixer, han ikke brugt mere. Jeg var fuldstændig ved, og sådan var han. Han var fantastisk. Gavmild, og jeg var over i studiet og lavede en indspilning og sådan noget. Altså, det var også en helt ny verden for mig at komme over i studiet, store studier og indspille noget. Altså, det var jo fantastisk for mig også at se det der. Ja, og det her med at være sammen med Tommy i København, og det gav dig blod på tanden til selv at skulle være musiker, ja. Eller var det sådan, så du tænkte, det her med musikken, det er fint, jeg kan spille lidt i fritiden, og så må jeg hellere lige have en fast bastion i et job af en art. Ja, ej, jeg havde drømmen om, ja. Skulle leve af det der, men det var svært i starten sådan. Jeg startede med sådan nogle bands med, hvor vi tog til sådan nogle byfester og spillede i ølteltene og sådan noget, vi spillede. Og det var der ikke rigtig noget penge i. Det var ikke verdens bedste musikere, og vi spillede ikke så fandens godt på det tidspunkt. Altså man havde svært ved at. Ja, så det var først det senere, da jeg kom ned og spillede duo, at der kom penge ind i det. Hvor jeg spillede fodbas, og jeg havde min svoger, eller en trommeslager, som blev min svoger faktisk. Vi spillede duo, og så tog vi ud og spillede til fester. Hvad kaldte de jer? Mercury Band. Og, altså et band for et duo? Ja. Man kører i band, ja, det og så var en duo. Man kører i band. Hvor de to andre? Nå, spørg til side. Ja. Ikke? Og var det så det, der gjorde, du tænkte, jeg må hellere sørge for at få mig et fast job, hvor der kommer en fast lønindtægt hver måned? Ja, altså det var jo den gamle indstilling, som ens forældre havde. Ikke? Man skulle sørge for at gøre et eller andet, så jeg fik jo en laboranduddannelse. Det måtte jeg tage. Jeg tog sådan en studentereksamen på aftenkursus. Dengang, det kunne man op på Aarhus Akademi på 3 år om aftenen. Og så fik jeg blodbetalt med matematik og kom på universitetet. Altså, det kunne jeg ikke slet ikke klare. Og så skulle jeg jo et eller andet. Jeg var nødt til at have et eller andet, sagde min morfar. Ikke? Så det blev laborant og så ud på Grindstedværket, men så sluttede det så også der. Og så var det musik. Hvor mange år var du laborant? Jamen, det tog 3 år, og så var jeg derude. Det må have været 5 år, tror jeg. Ja. Ja. Og så havde du tjent penge nok på sideløbende ved at være musiker, og tænkte, det kan godt være, lad mig kaste mig all in på musikken. Så jeg musikken. Fik lige et job i en musikforretning et års tid, og så begyndte det at bære, at vi tog ud og tjente penge. Og vi tjente flere og flere, der var et bureau, der hedder MN Music i Aarhus, som sendte os ud til masser af byfester. Og så tjente vi faktisk rimelig penge og begyndte at kunne leve af det. Og da min svoger ikke ville leve af det, så kom vi op, og
så splittes vi ad der, kan man sige, fordi jeg kunne godt tænke mig at leve af det. Og så begyndte jeg, så fik jeg en rytmeboks, og det erstattede jo så trommeslæren, og så tog jeg ud med min rytmeboks, og så spillede jeg jo til fester, og så kørte jeg der i 40 år, faktisk. Som solomusiker? Solomusiker. Ja. Og senere hen, det sker jo så, da Tommy går hen og dør alt for tidligt, desværre. Ja, ja. Der får du lyst til at hedre din fætter? Ja, efter hans død. Og det kom så af, at vi altid havde snakket om, at vi skulle lave den der Jyden og Københavneren, den CD. Det fik vi aldrig gjort. Og så, da han var død, så tænkte jeg, jamen altså, jeg skulle lyst til at udgive nogle af hans sange, og bare for et eller andet. Og det gjorde jeg så, og det har jeg sat mig aldrig fortrudt. Fordi det gav mig så mange... meget netværk og mange oplevelser, kan man sige, med den CD. Altså, det var helt fantastisk, at man... Et er, at man ikke selv har set det ret mange, men man får sørme noget ud af og med sådan et projekt, som jeg havde der. Det gav mig kontakt til Debbie Cameron, det gav mig... Debbie Cameron, som var Tommy Seebachs partner i Krøllerlej i Grand Prix, ja. Ja, og Copenhagen, og de havde mange hits sammen, de to. Og det gav jo nye oplevelser. Vi havde playback på, og vi sang selvfølgelig begge to og spillede. Og jeg stod med min guitar ud til markedsfester og bytorv og sådan noget, mig og det. Og så fik vi lidt større job med et femmandsorkester bagved os, og med små koncerter, og nogle af vi ude på nogle festivaler og sådan nogle ting, sådan nogle små arrangementer rundt på festivalen, sådan der spillede vi, og det gav jo fantastiske oplevelser. Så det har været et guld værd at få lavet den der CD der. Og vi begynder at nærme os slutningen her, ja. men hvis du skulle summe op, hvad har været det mest fantastiske ved at være solomusiker i dit liv, hvis du sådan holder os til den? Jamen det har været... det store klap, man får på skulderen, altså når man er færdig med en fest, man har spillet i 7-8 timer, og været der stadig 12-13 timer, og når man så når klimakset til sidst, spillet middagsmusik, og folk klapper lidt, og ikke ret meget, og så når dansen, og til sidst får man klimakset til sidst, at folk har haft en fantastisk aften, og danser, og til sidst så klapper de og roser en, når man var færdig med det job. Det var simpelthen det fantastiske, synes jeg. Det var det, der gjorde. Og så kan man så sige, den savner jeg lidt, inden jeg har holdt med at spille. Jeg savner det lidt, men trods alt, så er det slævet omkring, at man skal starte klokken 3 om eftermiddagen, ud og slæve ind, og slæve op ad trapper, og utaknemmelige steder, man mange gange skulle hen og sidde og langt ind og spille i 8 timer og slæve ud i snevejr og det der. Her over coronaen, der sad jeg og tænkte tilbage på sådan nogle ting. Nej, det var hårdt, ikke? Det var virkelig hårdt, ikke? Men glæden ved musikken, ved at man kunne tilfredsstille og gøre folk glade, det var sgu det. Og det var også det, Tommy han sagde, da han skulle til at lære at spille med selskaber. Det er jo et håndværk, kan man sige. Det skal man kunne jo også. At han sagde, jeg vil jo nødig skuffe nogen, når jeg kommer. Det var hans største problem, ikke? Og det kan man sige, det der har siddet i en altid, når man skulle afsted til festen og ud til et eller andet forsamlingshus. Man vil jo nødig skuffe, man håber jo simpelthen, og man gør alt, hvad man kan for at spille op og reagere på det og være med. Og være med hele tiden i festen. Og til sidst, altså det der med, at man vil nødig skuffe nogen, det glemmer aldrig, han sagde. Og det er jo det, man har haft, og det er jo det, der er glæden, at man får... klapsalveren, når man får klap på skulderen, ikke? Og, ja. Og fremtiden, Erik, er det at komponere og indspille, producere? Ja, det er det. Og det hygger jeg mig med. Det er dejligt at stå op klokken 7 om morgenen og gå ind i sit studie og spille. Så det er min fremtid, og det er det. Jeg kan godt være, at jeg tager ud med gitaren, måske på nogle lokalcenter. Jeg har været ude og holde foredrag om Tommys liv. Og jeg har været ude og holde foredrag om Bamse. Det har jeg så også afsluttet alt det. Men jeg kunne godt finde på måske at tage ud med gitaren, og det har jeg været nogle gange, hvor jeg bare så... Sådan på plejehjem og den slags? Ja, lokalcenter, hvor jeg så fortæller lidt. Og,
Det er jo også en fantastisk ting at give en oplevelse til de mennesker. Ja, og så uden noget anlæg. Altså, det har været en del ude med en par gange. Sådan. Så det bliver nok det, og så studiearbejdet. Lad det være ordene. Tusind tak, fordi du kom forbi. Ja, tak. Og tak, fordi jeg må komme. Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste program. Welcome to my world. Won't you come on in?